Vi skal have lagt vores kæltegning over i layout, og i en video ved siden af har jeg lavet, hvordan man laver en template klar med tegningshoved, så hvis man gerne vil finde den, så kan man lige se det i den anden video, jeg har lagt på YouTube. Vi sender tegningen her til layout, vi gemmer først, og send til layout. Og layout-programmet går i gang. Og jeg går over og henter, jeg har lavet mig en template herover, hvor jeg har nogle standardindstillinger, og bruger min template til at lægge min tegning ind. Der er standard et view fra min seneste scene inde på SketchUp, men jeg vil egentlig gerne have rettet det med det samme. Det er det første, jeg skal rette. Så jeg går op i SketchUp Model og ændrer fra Last Save View til for eksempel min plantegning. Og så laver jeg indstilling til størrelsesforhold til 1:10 og retter min blå ramme til, sådan så jeg kan vise planet her nede i venstre hjørne. Så vil jeg gerne lave en billede mere, holder Ctrl inde, får et plus frem, og så kan jeg trække billedet op ovenover. Og nu kan jeg så ændre den til min spærretegning med mit skifte. Og der kan jeg se, at der er en lille fejl i min scene, for der er kommet noget med fra anslagsmærket, som jeg ikke vil have med. Så det skal jeg lige overrette bagefter, det kan jeg lige vise. Jeg går over i min SketchUp tegning, kigger på min spærrescene, og jeg kan se, at der er kommet et anslagsmærke med, som jeg ikke vil have med, og det kan jeg hide, og det samme gør jeg med den her over. Holder shift inden, så kan jeg mærke dem begge to, og så kan jeg hide dem. Ja, sådan. Går tilbage og laver line up, line view, og siger opdater scene. Så kan jeg gemme, gå tilbage til layout og højreklik på min scene her og sige update with sketch, update model reference. Sådan. Så retter den det, og så forsvandt det, jeg ikke vil have med. Sådan der. Nu kan jeg så lave min 3D-scene herovre ved siden af. Og kontrol inde. Og ændre den til 3D. Og jeg kan holde kontrol ind igen. Og jeg vil gerne have min kælprofil, som jeg henter her. Og lægger den ned her ved siden af. Så kan jeg sætte tekst på. Spær og skifte. Og jeg kan ændre teksten, hvis jeg synes, den er for lille. Det gør jeg herover. Jeg kan godt lide, at den står i størrelse 12. Og sætter noget tekst på hernede. Og igen retter den til størrelse 12. Plan. Og nu er den rettet til 12, og så skriver jeg herover kæl profil. Og så har jeg en sidste ting, jeg gerne vil lave, det er mit tværsnit, som jeg lægger ud ved siden af. Går tilbage i SketchUp Model og vælger tværsnit. Og det tværsnit lægger jeg ned her. Og skriver tværsnit i D. Heroppe skriver 3D billede. Så er jeg egentlig klar til at sætte mål på tegningen og vinkler på tegningen. Jeg kan rette mit tegningshoved til hernede. Jeg kan skrive her kæl profil.
filer, Keel og spær. Og det er en tegning 1 til 10, så det passer mit navn og mit tegningsnummer, og jeg ændrer datoen hernede. Ups. Den ramme, den skal jeg lige have flyttet væk. Og rettet mit størrelsesforhold her igen. Sådan. Og så kan jeg gå ind og rette min dato ned til 17. i 5. 2017. Sådan der. Og jeg vil gerne have noget højder og mål på, og der bruger jeg Dimensions. Og så inden jeg begynder at sætte på, så vil jeg gerne ind i det, der hedder Dimension Style herovre i menuen. Og styre lidt her, at selvom der står Autoscale, så kan jeg godt lide at sikre mig, at det er 1 til 10. Så får jeg nogle præcise mål på. Og jeg holder lige cursoren henover for at sætte min højde på. Og sætter min mål på baglinjen på planet her. 750. Og jeg vil gerne have vist, hvor meget der er herude i dybden på mit spær. Og dybden på det her spær. Og så vil jeg gerne vise placeringen af mine skifter. Den samme. Og så har jeg sådan set også vist, at spærret har en dybde på 600, vi kan godt gøre det igen. Sådan. Hvad for noget? Og så kan jeg sætte højde på keelen. Jeg kan også sætte sandlængde på, jeg kan også sætte vinkler på. Hvis jeg gerne vil have vinkler på, så skal jeg vælge den her. Så sætter jeg en streg op ad den ene akse og opad her. 40 grader. Hvis jeg gerne vil have decimaler med, så må jeg gå ind og vælge Dimension Style. Og der skulle meget gerne have præcision hernede. Der kan jeg vælge 0,1 grad eller 0,01 grad. 0,1 er rigeligt. Sådan der. Det ser mere rigtigt. Samme på keelen. Sådan. Sandlængde på mit spær. Skifte. Og på min keel. Vær opmærksom på at vælge helt ned til rigtig sternlinje. Sådan der. Og jeg kan få lagt nogle vinkler på mit tværsnit. Jeg vil gerne have en vinkel på den der og på den her. Og jeg retter lige herover til 0,1 grad. Og det giver mig min skæresmi på nede i til at skære på saven. Jeg vil gerne flytte den lidt, så det ikke står så klumpet oven i hinanden. Jeg glemte lige at rette til 0,1 grad. Sådan der. Så har jeg lavet min arbejdstegning færdig. Gemmer. Super.
Sidste ting jeg lige kan lægge på, det er tømmerdimensioner. Og der skal jeg lige have skrevet, at der er tale om spær i 45 gange 95 mm tømmer og rem 45 gange 95 mm og kæl i 45 gange 120, så vidt jeg husker. Kan lige tjekke. Nej, 140 har jeg lavet. Retter. 140. Og sidste ting man måske lige kan sætte på, det er en titel. Det gør det lidt let læseligt, når man ser tegningen. Tekst. Hvor er størrelse 18 her. Og jeg kalder det profil af kæl og skifter. I mål 1 til 10. Og så kan vi lige skrive, at alle mål er i millimeter. Så gemmer jeg.